Transmission, det er noget, vi prøver at være hernede. Det er jo en kliché efterhånden, men det må det aldrig blive at prøve at række evangeliet til. Jeg vil gerne se film. Til de jødiske folk, det er profilen for Israels mission, men i det hele taget at række evangeliet videre. Nu har vi været her i godt et år, og vi synes, vi trives helt godt. Det er en daglig glæde at være en del af så broet en forsamling, som vores menighed er. En lille øjebliks status. Vi har netop i sidste uge fejret Purim med en familiegudstjeneste, hvor 16 børn fra Shabbat-skolen var involveret i en opførsel af Esthers bog. I denne uge har vi fået færdiggjort den vigtigste forberedelse til det alfakursus, som vi skyder af efter påske. I næste uge skal vi have lagt sidste hånd på en udgivelse, som vi kalder Opportunities to Serve, altså muligheder for at tjene. Vi vil rigtig gerne have menigheden involveret meget mere. Dels for, at alt ikke står og falder med de ansatte, men dels selvfølgelig også fordi, at engagementet skaber ejerskab og fællesskab. Og så vil vi rigtig gerne involveres i noget diakonalt arbejde ude i byen. Vi har ikke ressourcer til selv at starte noget op, men vi har fået god kontakt til dels et arbejde blandt blinde, og dels et værested for prostituerede. Og vi håber, at der kommer noget rigtig godt ud af det. Både for dem og for os. Tak til alle jer, fordi I er med i arbejdet her. Ja, sådan ser vi faktisk på det, og vi har brug for jeres forbøn, intet mindre end hver dag. For skal noget som helst lykkes her, så må Helligånden gøre forskellen. Gud velsigne jer. Hej igen.